بس شاري خوسي بروسي بيجي عشون جاو يلا كوم كوم بس شاري Skal jeg brække det ned? Jeg vil så gerne skrive, men har ingen taletid. Du skal vide, du driver mig til vanvid. Og jeg håber, vi kan mødes i en anden tid. Så jeg går helt alene i min egen zone. Ser på de billeder, der gemt på min iPhone. Håber, du husker, at den jeg er. Og ikke det svin, jeg til tider kan være. Jeg har indset, jeg er klar til at dele hele verden med dig. For det kalder jeg at leve, for jeg vil flytte mine grænser. Nyd at tage chancer. Håber, du kan høre, at min verden kollapser. Vil du gerne hænge med mig? For der er koldt her omkring, og jeg byder stadig velkommen. Velkommen. Vil du gerne hænge med mig? For jeg har brug for noget varme. Om natten er jeg ensom. Ensom. Vil du gerne hænge med mig? For der er koldt her omkring, og jeg byder stadig velkommen. Velkommen. Vil du gerne hænge med mig? For jeg har brug for noget varme. Om natten er jeg ensom. Sig mig, vil du hænge? Sig mig, vil du hænge? Yeah. For jeg vil gerne hænge med dig. For jeg vil gerne hænge med dig. Er der med om natten, ryster dit hoved. Billedet af din hovedpude på min telefon. Sig at du må undskylde min passion. Når jeg taler alt for højt, er det bare min personlighed. Ikke tro jeg fred, jeg kan se en masse lort. Men det er kærlighed. Vi skal blive ved, til vi når til enighed. Selvom der er rigtig meget, du kan pine mig med. Alle de ting jeg har gjort, jeg kun kan fortryde. Det var det der gjorde, du gik, men Gud forbyd. At du bliver væk i al evighed. Der er ikke nogen i verden, jeg vil dele dig med. Vil du gerne hænge med mig?